I 2009 der blev jeg færdig som ID Life Coach ned på ID Akademiet ved Ole Vadum-Dahl. Og i den forbindelse så var der ligesom lagt op til, at man sådan skulle prøve at tænke sig om i forhold til, hvilke områder man gerne vil arbejde med, for ligesom at gøre det sådan mere konkret, i stedet for sådan en bred vifte. Og det tænkte jeg rigtig meget over. Og i den forbindelse så synes jeg faktisk, eller så kom det til mig, hvad med teenager og unge mennesker. Jeg tænker sådan lidt, som ung eller teenager i dag, der er rigtig meget pres på udefra. Der er mange ting, man skal leve op til i forhold til det ens forældre synes og vil, og ens venner, og påklædning, og er man nu inde eller ude i varmen, og hvordan gør jeg nu, eller begår jeg nu med min skole, og klarer jeg mig fint, og hvad vil jeg være? Og der er rigtig mange ting, der kører rundt. Og jeg tænker sådan, det vigtigste er jo egentlig at finde ud af, hvem er jeg, og hvad har jeg det godt med. Det, der fik mig til at tage den her uddannelse, det var, at jeg kan rigtig godt lide at have med mennesker at gøre. Derudover så var det vigtigt for mig, at den uddannelse, jeg skulle tage som coach, det ikke skulle være en uddannelse, der bare var hen over en weekend. Så jeg gik i gang med ligesom at gå til nogle, eller forberede mig i forhold til at læse om de forskellige uddannelser, og da jeg så ID Life Coach, uddannelsen nede på ID Akademiet, tænkte jeg, det bliver jeg simpelthen nødt til at køre ned og høre om. Og det jeg oplevede dernede, altså bare det at være dernede, var meget specielt. En meget speciel stemning, og jeg følte mig rigtig godt tilpas. Og ud fra det, jeg fik fortalt omkring altså hele uddannelsesforløbet, så passede det rigtig godt til mig i forhold til, at det her det var over et længere forløb. Og her der skulle jeg have mig selv rigtig meget med. Jeg skulle faktisk også arbejde rigtig meget med mig selv, så jeg lærte mig selv bedre at kende, og hvad jeg står for. Den måde, jeg møder den unge på, når den unge kommer, så er det en teenager, så er typisk så er faktisk deres forældre med første gang. Måske ikke i selve sektionen, men de er der lige til at følge deres teenager op, fordi at det jo selvfølgelig godt kan være sådan lidt ubekvemt i forhold til, at man nu skal op og snakke med en, man slet ikke kender. Og det, der er vigtigt for mig, det er, at for alt i verden, så skal det her unge menneske føle sig rigtig godt tilpas. Så vi tager den tid, der skal til i forhold til lige at sætte sig ned for noget at drikke, og bare lige få lov til sådan at blive grounded i sin stol. Og så åbner jeg simpelthen op for, at vi starter en snak, hvor den unge ligesom får lov til at fortælle, hvorfor at den her unge er her. Typisk har jeg jo snakket med forældrene, som har taget kontakt til mig, og de har fortalt mig, hvad det er, at der rører sig. Men det, der er vigtigt for mig, det er, at det er den unge, der er min klient, og det er den unge, jeg skal snakke med, og den unges historie, jeg skal høre. Der skal jo meget til, før en ung ligesom vælger at sige, okay, der er noget, jeg gerne vil arbejde med mig selv. Fordi en ting er, at man godt kan synes, man har det svært, men tit så kan man godt synes, det er alle de andre. Og der er det jo så, at jeg tænker sådan, det er jo fantastisk at gå, at hvis man har muligheden for at komme til en coach, og ligesom finde ud af, hvem er jeg, hvem står jeg for, hvor går mine grænser, og hvis jeg når til der, hvor mine grænser ligesom er nået, hvordan formår jeg så at sige stop på en okay og værdig måde, uden at det lige pludselig bliver noget med, at man skal begynde at blive ubehagelig over for andre mennesker. Jeg arbejder også med unge, udover kun at arbejde med teenager, hvor det blandt andet kan være unge, der skal ud på arbejdsmarkedet. Det kan være unge, der ikke rigtig ved, hvordan at de kan skabe en god relation til deres arbejdskollegaer. For eksempel, de kan være temperamentsfulde. Og hvordan er det lige, at man håndterer det, for det er måske ikke altid lige hensigtsmæssigt, når man er på sin arbejdsplads, at man reagerer ud fra sin følelse, sådan lige her og nu. Hvordan kan man lære at kende ved sin følelse og acceptere, at den er der, men handle måske anderledes i forhold til bare at lade sig rive med af den her følelse. Tænk engang, hvis jeg kunne have fået lov til at gå hos en coach, da jeg var teenager, for at finde lidt ud af mig selv i forhold til, hvem er jeg, hvad står jeg for, hvor er mine værdier henne, hvorfor reagerer jeg, som jeg gør i nogle situationer, kunne jeg have taget fat på det på et tidligere tidspunkt i mit liv, for ligesom at være bedre klædt på i mit voksenliv.